Hvad sker der? Så er det ved at være sommer. Solen skinner og fuglene kvider. Indtil du plukker dem med luftpistolen, så holder de kæft, man. I dag skal vi have en 30 absolut summer must-haves. Ja, de er lige her alle sammen, og de skal altså være kolde. Var det det, man? Ja. Det var sgu da ikke meget, man. Hvordan kan alle de trunder, der laver den her, få den til at vare så længe? Jamen, trunder snakker meget. Ja, okay. Vi har fået Philip Mouse op på væggen, for han har lavet en sang om mig. Hvad har I gang i, man? Kylling!